Ja, jeg står så her med en regnbueøret baljen her, så jeg skal se og snakke en fisk mere. Se om jeg kan fange den her fisk i første hug. Det gik meget godt. Og så vil jeg holder rigtig godt fast. Og så stikker man lige her finger i galgen på den. Og den er meget levende. Gælderne. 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 Godt. Så fik jeg lige brækket hovedet på den. Så går vi ind. Slukker du barn. Så godt. Så står lige herinde, og jeg vil se, om jeg kan få hovedet væk igen. Jeg vrider simpelthen hovedet af. Det er det, jeg gør. Ja. Sådan der. Og så lige... Ja, det var så hovedet jo. Ja, vi har det hoved her, så det kan vi lige... Sådan. Den kan lige smile til dig også. Du har sgu skarpe tænder. Det skal vi ikke lege med. Nå, vi stikker den her op i røven på den. Og så ellers bare i gang. Det er sgu lidt glat. Men så skal man også passe på, at man ikke rammer. Ja, vi fortsætter med at skære her. Så kniven er jo ikke lige den bedste kniv, vi har. Men det går nok. Så ellers bare vildt skære. Og så kan man se, komme ind til alt det her sjove stats indvendigt her. Og det er så både indvold og alle de her ting. Så skal lige se, om jeg kan skære den her. Så skal jeg lige fange et hjerte ud til dig. Vi fjerner lige galgen her først. Ja, det er sgu ikke nemt. Men hjertet, den er altså lige her. Som I kan se, så er det hjertet, det her. Og det sjove det er, den slår jo stadigvæk. Jeg sætter lige på bordet her. Det er et hjerte, et nyt hjerte, og I kan se herovre ved siden af. Det er altså en, der er klar. Og det er det her hjerte, som jeg lige har taget ud. Og den ved siden af her, det er den Clausen tog ud for, det er måske et kvarter siden, og den slår sig stadigvæk. Det er utroligt, ikke? Så jeg skal til at pille det her indvold ud nu. Og så bare af med det, så skal man lige passe på, at man ikke rækker hul i den blå ting her. Det er giftigt. Genetisk belastet i forhold til å spise ren. Det er også fordi vi har snakket om både min far og vi har egentlig ikke sådan haft den der, når vi bor. Så kom det hele af. Det er jo ret så lækkert. Og så ellers bare, det her det skal bare væk. Sådan set. Ind under håndvasken. Borte. Ja, nu sprøjter det. Men den fart der, det skal vi ikke have. Det er mere end rigeligt. Så sparer vi også lidt på naturen og vandet og sådan noget, ikke? Så ellers det er bare skær, eller granat. Og det er først det saltes, og det skal I selvfølgelig også se, hvordan det foregår. Men det er ellers bare fortsat sådan. Sådan det her. Myre, det hedder det vist. Den i ryggen. Det er godt ud af lommen på den. Så er den ved at være klar. Hvor meget har du tilbage af sekunder? 44. Det er klogt. Jeg har glemt at rydde op her, men det tager vi lige skubbet til side. Og vi skal lige have det sat. Ja. Ja, det er bare lige på bordet her. Godt. Og så bare godt ned i med det. Det skal bare ind. Og ud og ind må det også. Ja, det er ikke så dumt at give det lidt salt. Jeg ved ikke, jeg forstår ikke, hvad vi siger. Men vi siger bare ja. Så. Men det er altså godt saltet nu. Så jeg siger tak for i dag. BNT.